Okay, hvad så YouTube? Typisk mand. Nå, men i hvert fald spille noget turn T1, tror jeg det er. Ja. For det bliver alt for kedeligt at bare stå og vente. Måske bare jeg lige indtil at vi er gået i gang. Okay, så tilbage 8. Det gælder om, så hver gang jeg løber, så hver gang jeg løber, så kommer det der, hvor jeg lækker. Eller er det bare meget lækker det lige nu? Fuck. Lort, man. Det var tæt på. Fuck, det er tæt på, man. Lort. En af de eneste hernede. Fuck. Der er ikke så lidt tilbage meget for at tør. Og den 2 lag. Den her. Og det andet lag. Så man død, hvis man falder ned af de 2 lag. 20 coins fedt, hvad skal man bruge dem, når jeg har også dobbelt jump? Vel glemt. Hvad kan man bruge coins til? Og den der er faktisk ikke. Men I må godt skrive i kommentarerne. Og hvad fandt ud i? Ja, kommentarerne. Fuck. I må godt subscribe, like, dislike, skriv kommentarerne og alt muligt andet. Jeg spiller ikke LOL. Jeg kan bare tænke. Det er kedeligt. Lort, når vi ses, jo det.